Kom nu. Er det vildt? Er det vildt? Nej, det er værd. Mit liv står på spil. Bare rolig, du kan kun få kraft af det. Ja, mit liv står på spil. Nej. Nej, det gør du ikke. Vi er nice. Skal jeg have soda, eller hvad? Ja, holds arm også. Jeg kan jo holde alting på en gang med det. Værsgo. Nej, ikke igen. Okay. Det var ikke stort nok. Du gør fucking hårdt der, mand. Jeg kommer på YouTube og får 100 millioner views nu.